Howdy partner, så er vi i gang. Så. I gang. Ja, okay. Og vi spiller, hvad hedder det? Fireboy og... Watergirl. Okay, klar. Vi har spillet det lidt før. For lige at øve os, men vi starter helt fra begyndelsen. Hvad fanden er det nu? Nå, jo, ja. Jeg er ninja. Du gør det. Hvad gør du? Jeg er også... Klar så. Fejl sådan lille små ben. Dun, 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 dun. Og jeg er først i mål. Nummer 1. Kan det være fordi det var mig der skulle gøre det der for at du kunne komme op? Det tror jeg sgu ikke det her. Okay, vi tager også den her. Så kører vi. Du er håbløs. Så hvad flytter du dig? Nej. Nu vender du den om. Nu er jeg så fanget her. På grund af en vis person. Hvordan var det nu, man sagde, at jeg hader bjørn på Det ved jeg ikke. særsprog? Nå ja, nu er jeg også både også fanget hernede. Ej, seriøst! Hvordan lykkes det dig at fange dig selv så meget? Hop op. Det er jo første mål. Det er jo kun fordi du bare stod og ventede, så vil en anden bog. Og så tager jeg lige en Nej, det gør du nemlig ikke. Nu snød du. snød. Ja. Forstår den ikke. Hallo. Nå, skal jeg hjælpe dig? Nej, hvor er du bare dårlig. Altså, jeg owner jo det her level. Du kan ikke huske, hvordan man siger, at jeg kan lide bjørn. Altså, det er dumt, du ikke kan huske det. Næh. Du har et eller andet med et mellemrum, der gjorde forskellen. Jeg stabler. Jeg kan lide bjørn. Det kan et mellemrum udrette. Nå, jeg kan godt klare resten af vejen selv. Hvordan skal det? På første mål. Jeg ownede. Altså, jeg owner run. Jeg er den eneste, der ikke er død endnu, Bjarke.
Der er noget, du har misforstået fuldstændig her. Hvad, man kan ikke hoppe over det der. Nej, det er sgu rigtigt. Det kan man ikke. You are stupid. Nu. Og så skal du lige... Wrong way. Himmel. Det er det sjovere at gøre om aftenen. Hvorfor? Fordi så er vi mere sære. Nej, altså, jeg har aldrig set. Det er sådan noget, du har bildt dig selv ind, at du er... Nå. Jeg kan ikke komme op igen. Hvorfor? Loser. Jeg var først i mål. Jamen, fordi hvis jeg var gået i mål, så hver gang du var faldet ned, så ville du røget. Er du klar? Nu er vi kommet hertil. For satan. Okay. Kom nu. I can take the pressure. Kan jeg gå igennem der? Nej, bliv stående. Nej, du skal ikke derned. Du gå ned der. Men jeg skal have den der ned, så jeg kan komme over. Hvad for en ned? Nej, du skal ikke... Nej. Jo. Nej. Den skal blive der. Det er den der, de skal hen til den der. Du ved, jeg kan jo ikke komme videre. Nej. Jeg kan jo ikke komme væk uden den. Må jeg sige en ting? For det første skal jeg lige kunne komme forbi, tak. Hallo. Er det ikke meningen, vi skal... Nå. Du gik også forbi den før. Nej, der stod du nemlig i den. Du skal op og skubbe til den der. Altså, hvad fanden var der må til at gøre? Op og skubbe til den der. Fordi den kan fryse vandet. Hvad for en? Den der. Så du skal op og skubbe. Fint, jeg er med. Kom nu. Mongol ting. Seriøst? Ja. Så skal du herned. Det er jeg godt klar over. Kom nu. Det er dig, der skal gøre. Jeg kan ikke. Jeg kan ikke hoppe på det her. Det kan jeg heller ikke. Jo, det kan jeg godt. Nej, det kan jeg ikke. Hvad skal jeg finde gøre sådan her? Hvad er det, den her åbner? Det er den, der drejer. Pas på. Stop. Så klarer jeg det. I'm waiting. Hop. Flyt dig. Så kan jeg jo ikke komme forbi. Nej, men det er heller ikke meningen. Jo, jeg skal da derover. Jeg skal... Nej, vent. Gå lige tilbage. Nej, du skal ikke. Det er ikke Jeg skal det. forbi først. Nej, det skal du nemlig ikke. I... Prøv at se. Ryk til håndtaget. Ryk i nej, forkert håndtag. Jeg er åbnet til et håndtag. Jo, altså, se, jeg skal så stadig forbi, og jeg kan ikke komme forbi på grund af, Ja, men det hedder... at du skulle have ladet mig komme over først. Nej. Prøv at se.
I'm waiting. Mm-hmm. Det er noget virkelig nedad musik, der er sådan her spil. Synes du ikke? Mm-hmm. Altså, det her spil, det er virkelig nedad. Mm-hmm. Okay. Okay, det må vist være det. Jeg gider ikke rigtig mere. Det er kedeligt. Så like og subscribe. Nej, enjoy.